Killingen ser ud af vinduet. Killingen ser ud af vinduet. Dette værelse har 2 vinduer. Dette værelse har 2 vinduer. Sengen står midt i værelset. Sengen står midt i værelset. Tøjet ligger på sengen. Tøjet ligger på sengen. Jeg har snavset tøj. Jeg har snavset tøj. Bestikket er snavset. Bestikket er snavset. Der er bestik i vasken. Der er bestik i vasken. Hylden er placeret over vasken. Hylden er placeret over vasken. Pastaen står på hylden. Pastaen står på hylden. Denne pasta er lavet af mel. Denne pasta er lavet af mel.